eksamen af den prostituerede mor Bonnie. Vi har valgt billedet af Marie Hall. Hun er 27 år, og hun er fra København. Hun er en meget nutidig forfatter, og hun bruger sådan specielle mennesker i hendes billeder. Hun er født i 1987 og har gået et år på Photography School i New York. Og efter det har hun vundet det her billede som pressefotoet og også reportagen. Ja, hende vi ser på billedet, det er Bonnie, og hun er mor til 3. Hun bor på Sjælland sammen med dem, og hun har arbejdet som prostitueret lige siden hun var 18 år. Hun arbejder fra klokken 9 om morgenen til 16 om eftermiddagen. Hun arbejder i en lejlighed, og så har hun et andet hus, hvor hun bor sammen med hendes børn. Og hun har et lille dreng, som hedder Noah, og han er 6 år. Han tror, hun arbejder som rengøringsdame. Og så har hun 2 ældre børn, som godt ved, hvad hun arbejder med. Bonnie, hun betaler altså både skat og er registreret som en virksomhed, men hun har dog få gange været i fængsel. Det vi ser lige nu på billedet, uden følelser og meninger, det er en prostitueret, der er i gang med en kunde. Farverne på billedet er meget stærke, og Marie Hall har valgt at fremhæve de grønne øjne, som er kontraster til puden, som er rød. Ja, hun har valgt at gøre puden rød, fordi det er en meget stærk farve, og farven rød, den står for sådan passion og lyst og begær, og sådan bevægelse. Og selvom det er et billede, så kan man godt fornemme sådan bevægelsen, og man kan også, altså, der er meget passion og begær og lyst, der er et gennemgående tema. Hun har også valgt rød, fordi det er en meget stærk farve. Det er det, vi først skal lægge mærke til. Vi har, og så har vi det gyldne snit, som ligger de 4 punkter her, som er hendes ansigt og puden, og så ham. Så det er det, man lægger først mærke til. Hun har valgt at gøre den endnu stærkere ved ligesom at gøre baggrunden herover helt sort. Og det viser også, at bag Bonnie, så har hun lidt en grim fortid, at det, der ligger i bag hende, der er lidt mørkt. Da vi ved, at det her billede ikke er opstillet, så gør det meget mere spændende at kigge på. Ja, og man får også en bedre fornemmelse af, hvordan det er at være prostitueret, fordi det ligesom er taget som fornemmelse midt i handlingen. Så er vi nået til perspektiveringen, og det er ikke første gang, at Marie Hall har valgt at tage billeder af en person som Bonnie. Hun er faktisk også i nogle af hendes andre billeder, som for eksempel i den her, hvor at man også kan se, at hun i det her billede har både den her stærke kvinde, den her kvinderolle i, altså Bonnie og Lina Raffen, og hun har igen her brugt den stærke røde farve, som også er sådan kendetegnet for en stærk kvinde. Og herover der kan man også se, at hun har taget et billede af en mand. Og ligesom heroppe med billedet af Bonnie, der kan man se det her blik i hans øjne og den her mund, som er sådan en smule åbne. At de begge to er lidt et andet sted og tager tankerne på noget andet. Vi har valgt budskabet til du er din egen lykkes smed, og det har vi gjort. Fordi at vi mener, at Bonnie hun har selv gjort, hun har valgt, at det her det er altså hendes lykke, det er den vej, hun gerne vil gå, og det er ligesom den vej, hun har fundet i livet.